There are several other very important differences between human beings and animals that you should know about. Når regnen bare siler ned, så har jeg tændt for kolder TV. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon, jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjem i går, hjem til sin mor i Klampenborg. Alt det TV har gjort din split går gal. Hun siger jeg ikke er helt normal. Video, den kører nat og dag. Video, når jeg skal slappe af. Bare tryk på knappen, så er der gang i kassen. Jeg er videomand. Mine venner synes det